der vil min umiddelbare gæt nok være, at den så ikke dækker. Der tror jeg ikke, at den dækker, fordi den selv for skyld. Den dækker slet ikke, tænker jeg. Det er noget med kanonslag er ulovligt, og det så ikke dækker den grund. Den dækker heller ikke der. Jeg skal sørge for, at der ikke ligger noget brandbart noget i nærheden. Er de så heller ikke dækket, fordi jeg måske har været fuld? Så er jeg ikke dækket. Så du skal bevise, at... Så jeg skal bevise, at jeg ikke var fuld. At du vil kunne gøre det samme, hvis du ikke var fuld. Ja, god muligt. Ja. Bas. Den dækker ikke. Det gør den ikke. Så er nok heller ikke dækket, fordi der er en risiko for, at jeg er fuld. Eller hvad? Du er faktisk dækket, hvis du har en ulykkesforsikring. Så dækker du. Ja. Det var heldigt. Det var godt. Der skal ikke bevise, at den faldt ned fra himlen. Det var godt. Der er jeg ikke dækket, fordi man går ikke tilbage til en fuser.